Jamen, er hendes før der? Og hvornår skal jeg få sige? Ja, ja. Det er godt nok. Hvad hold har I nu? Er det så højt? Er det nede på vejen? Ja, ja, ja. Ja. Kan I sætte noget mere, som I ikke Og rigtig hjertelig velkommen til Livgardens Kaserne i København. Velkommen til generalprøven. Gennemfører i Basel. Jeg er rigtig glad for, at der er kommet så mange for at se på det program, vi har sat sammen. Mødet sig cirka en uge, og måske lidt til. Så vi håber, at I synes om det. Også velkommen til chefen fra den kongelige Livgarde over på Stenge, som har afbrudt ferien for at komme ind og se på os. Velkommen til chef. Ja, det måske være. Velkommen til chefen for 3. uddannelsesperiode, som også har taget i dag, og velkommen til alle jer fra Gardekasernen, som har kommet for at se på showet i dag. Nu vil jeg give ordet til Morten Thurø, som er Livgardens chef for Tammerkorpset. Værsgo. Tak for det. Sådan. Du vil virkelig. Jeg taler noget historie omkring metode. Og det er jo til at forestille, når vi sidder her og kigger, så er der jo bøger hele vejen rundt på smarte forhøje. Og de er små. Og hernede, hvor vi har enden her, der har vi vidt for byen. Og her er der 2 store tribuner på siden. Der kan sidde i alt 6.000 mennesker. Og der er cirka 12-13 forestillinger, som er udsolgt. Så det er jo en kæmpe oplevelse, især for de unge mennesker, der kommer ud og prøver det her for første gang. Vi starter lige 2 sekunder, men jeg skal advare jer. Der lå sådan nogle små pakker herude med nogle røde ting i. Det er ikke højt. Det er høreværk. Fordi lige under starten her, der kommer et skud. Så det er højt, meget højt. Så jeg vil have lidt med høreværk i, og så stikke fingeren i. Jeg står lige herovre. Jeg gider ikke her. Jeg står herovre! Og det vil jeg markere ved at stikke mine fingre ind i ørerne, så I kan se, hvornår skuddet kommer. Det kommer lige i starten. Jeg tror ikke, jeg vil sige ret meget nu. Jeg kan råbe op lidt senere. Men jeg synes, I skal starte med at se det. I får lov at se det 2 gange. Og vi starter nu. Værsgo!
Så må man gerne klappe. Nu vil det være her, som jeg sagde før, at I skal stadigvæk forestille jer tilskuere, der sidder rigtig højt. Så det vil sige, at dem, der sidder her fra højre og venstre side, kan selvfølgelig sidde og se garderne ruller, men der skal være eksercits her på begge sider af arenaen. Og alle dem, der sidder selvfølgelig oppe på de dyre pladser, kan se det hele, både fra siden forfra og så videre. Det, der sker nu, det er, at nu kommer der et lille indslag med tambourkorpset, og der er et par af fløjterne, som går ud af publikum. Og det skal jeg så forstå på den måde, de går selvfølgelig ud i siderne her, kommer op og laver noget interaction sammen med publikummet. Først kommer der en tromme i tyde, og til dagforestillingerne, så er det selvfølgelig ganske helt almindeligt uden noget lige om larm. Men om aftenen, der har de så glow sticks. Det kan I så af gode grunde ikke se nu. Men I må lige bære lidt over, det kan godt være rigtig svært at høre fløjterne der, men til selve showet er der selvfølgelig mic'et op på det hele. Den speak, jeg har gjort nu, er den samme speak, som kommer i Basel, det vil sige, der er fortalt om den kongelige livgarde og deres tattoo-kommando. Så værsgo nu til trommerne.
klappes. Der er faktisk noget nu. Kom her, du! Hold! I ved! Hold! I ved! Præsentere! Gå!
udvikling.